diamond up for life to unfold all the precious things love has in store. Altså, det er jo ikke tilfældigt, hvor vi har lagt torvehallerne, fordi det ligger på det, der hedder det gamle Grøntorv i København. Og der har ligget et grøntorv fra 1889 til 1958. Så derfor har der været nogle meget, meget spændende traditioner for torvehandel lige midt i København. Og de er ligesom uddøde, og så tænkte vi, kunne man dog ikke genopleve de her meget spændende traditioner igen. Fordi at når der er en torveplads, så kommer der en hel masse byliv. I forhold til det gamle Grøntorv, som vi lige snakkede om, der kan jeg vise jer en lidt skæg ting herovre. Fordi i brolægning, der har vi lagt de oprindelige torvesten ned i brolægningen, så man kan se lidt, hvordan det var i gamle dage. Og her kan I se, der har været grønthandler nummer 20 og nummer 5. Vi har så lagt stenene ned, mest fordi vi synes, det er en sjov historie at fortælle om tidligere tider. Torvelageret, det var en forening, som vi stiftede i 1998 med det ene formål at få bygget de her torvehaller. Fordi i 1998, da vi startede, der var det ikke en selvfølge, at det her skulle blive til en torveplads. Der lå jo en benzinstation, og der var en masse bilparkeringspladser. Og derfor så krævede det, at der var mange folk i lokalområdet, der gerne ville at det her blev lavet om til en torveplads. Og derfor lavede vi en forening, der vi kaldte Københavns Torvelaug. Og der meldte, til sidst var vi måske 500-600 mennesker, som alle sammen arbejdede for, at København skulle få sin torveplads igen, ligesom det gamle Grøntorv. Så det er sådan, det er. Og der kunne så kokke og stadeholdere og alle, der var interesseret i torvehallerne, de kunne så melde sig ind i torvelageret og så være med til at støtte arbejdet med at få bygget torvehallerne. Ja, for det blev jo noget til sidst. Det blev jo til noget. Ja, altså, men i alle de 14 år, vi har arbejdet med projektet, der har vi jo så tegnet projektet for det første. Så er der blevet bygget arkitektmodeller, og vi har gået til en hel masse møder med Københavns Kommune og dem, som skulle bygge torvehallerne og drive torvehallerne, skyde penge i. Så der har været mange mennesker, man skulle snakke med og have en dialog om projektet.